Det skulle da ikke sådan pille at træde dit svin. Nå, men han er en fucking bulldog, der er druknet i en sø. Og bare så du ved, det var mig, der kastede den ned. Du kan bedst lide den pæv. Nå, men nu skal vi ud og kigge på nogle fodboldstjerner. Nej, kom igen. Altså, vi har sådan en homo her. Hvordan er det at gå til fodbold? Det er godt. Ikke fandme ikke godt. Du skal bare stå og sparke din bold, din homo. Hvad var det nu, du hed? Alexis. Nå, men hvordan har du det så? Hvordan er det at træne dig med en go? Fint. Jeg vil have fint! Det er et homo. Læg dig ned. Fodbold er vores interesse. Læg dig! Og spil mongoler i jeres. Ej! Nå, lad os komme til sagen. Fuck, er vi her igen? Jeg skal sammen med dig. Kom her. Han har et blødt ansigt. Prøv at mærke, kameramand. Prøv at mærke. Er det ikke helt blødt? Jo! Jeg skal trænes! Kom tilbage! Det kan man! Det kan fandme ikke godt køre, altså. Nå, men vi skal ud og finde en anden, der laver det til. Kom så, Carsten. Vi kan høre det. Den må gå her, kameramand. Alligevel, han er 100% ass. Asshole! Yes, sir. Asshole! Look. Carsten. Jeg kan ikke huske dit navn, men jeg kalder dig Carsten. Okay. Ja. Fuck. Lad os se, der er nogen dernede. Kom så, Carsten. Hvad? Nej, nu for helvede, Carsten. Jeg troede, jeg sprinte. Jeg taler til dig. Jeg taler til ham der kameramand. Nå, hej Carsten. Kom så, løn! Ja, kom så. Hej, hvad? Tilfældige personer. Hvordan har jeres dag været i dag? Lidt god. Hold det kæft! Ingen dag er god! Din mor burde kraftedeme sige, at det var en lort, der kom ud af en røv den dag, du blev født! Vi har lige trænet en Barcelona-spiller, og han kunne ikke finde noget at ramme mål. Ja. Så. Hvad hed han? Alexander. Hvad synes du så om ham? Det var hans far. Han er far til ham. Altså, han er sådan lidt dårlig til fodbold, men så... Han kan... Ligesom dig, din homo! Ja, okay. Hej! Du siger det forkert! Fuck af! Så lukker vi lige! Nej! Pækhoved! Vi kommer! Nej! Du skal ikke komme ud! Jeg kan ikke tåle dit ansigt! Det er faktisk mange, der ikke kan. Nu stopper vi. Og jeg vil komme tilbage! Hvad er det igen? Min ven, eller undskyld, min dejlige ven her, han vil lave et lille stånd. Hvad er det? Ja, det vil du, kom så! Det kan da passe lære. Held for ikke at få den fede ko i hovedet. Har du set ned, Carsten? Nu skal jeg ikke sidde og rave dig i skøttet. Nej, godt, jeg er her. Ja. Ja, du skubbede mig ned. Jeg skubbede dig ikke. Jeg væltede. Og så røg du ud over. Og så jeg fik her. Ja, prøv at se. Det er helt rødt nu. Og det er fordi, og her der fik han en arm. det var fordi, jeg gik ind i pæk. Idiot. Nå, men ja, det var også breaking news for i dag. Vi ses næste gang. Ses.